lige prøve at bruge et par minutter på at snakke om I Ching. Det er en af de daoistiske grundsten på sin vis. Den står sammen med en tekstsamling, der hedder Hua Hu Ching og Dao De Ching, som er skrevet af Lao Tzu for omkring 2600 år siden. I Ching, her har jeg en lækker udgave på engelsk. Den består af en masse orateltekster, og du finder frem til den rigtige tekst ved at afkode universets flow, sådan som det er lige nu. Den blev engang for et par 100 år siden, eller mere end det, altså 2000 siden, revideret for at passe ind til den her nye, lidt mere komplicerede tidsalder. Og du kan finde det ved at slå med nogle bestemte pinde, de har. Jeg har også hørt om en metode med nogle kugler, og man kan bruge mønter, hvor du kaster 3 af gangen, 6 gange, og ved at talkombinationen kan give 4 forskellige udkast, ved at det er henholdsvis 2 og 3. Man skal tælle med fra hver mønt. Så får man de her linjer, der enten er hele eller knækket, og kan være en ung eller en gammel linje, eller en linje i forandring. Sådan en yin-yang linje. Så ung yin og gammel yin. Og så kan man slå det op i sådan et heksagram. Kaliisha. Kommer det til at se sådan ud. Og så får man en speciel tekst. Og det er selvfølgelig også lidt svært at forstå den esoteriske betydning, der kan ligge i en kinesisk, filosofisk rettelinje. Men jeg synes, at svarene er overraskende, eller måske ikke overraskende, men de er meget passende, og enormt gode til, hvis man står over for et stort valg, og har svært ved at finde ud af, hvad der er vejen for en. Så kan man spørge med respekt og få et rigtig godt og brugbart svar. I starten der havde jeg heller ikke lige råd til at gå ud og købe mig sådan en fancy bog, men der er en hjemmeside, der hedder ichingonline.net, og der er det nemt at gå ind og lige så andægtigt skrive sit spørgsmål, eller bare tænke på det, og så ved hjælp af et par museklik, så slår de simpelthen op i en elektronisk bog. Og yeah. Der er sikkert nogen derude, der måske har haft lige så svært ved at beslutte sig for ting, som jeg har, og enhver hjælp er forhåbentlig kærkommen hjælp. Så må man finde ud af, om man kan bruge det til noget eller ej. Jeg vil ønske jer held og lykke med det derude, og alt held og lykke på vejen.